Så skal man have en hat på. Ja, I skal lige have en fin hat på alle sammen, ja. Ellers kan vi ikke lave cirkus, fordi solen skinner lige ned på vores as, så skal vi lige have en lille fin hat. Så I kommer lige med en fin hat, måske lige have en lille fin hat på alle sammen, ja. Kan vi lige få en lille fin hat på? Så, er vi klar? 1, 2, 3, hatte, ja. Man må ikke se cirkus uden hat på, ja. Så skal du lige se, du skal lige have en fin hat på. Du skal have den der, ja. Og du skal lige sørme, ja. Og du skal lige have den der på, ja. Og det er også en til dig, der. Ja, vi skal lige være fine alle sammen, når vi skal være i cirkusstand. Og du skal også lige have en på dig. Så! Ja, det er jo sørme godt. Vi skal lige have en fin hat på alle sammen, der. Jeg kan godt lige se, der er lige en herovre, der mangler en. Lige nogen, der mangler. Vi skal lige have en også, der. Så! Den her. Er vi klar? Den passer til hjerterne, du har på. Så kan du lige tage på den der. Er vi nogen, der har fået en fin hat på nu? Jamen, er den da ikke bare små hat, hva'? Hattig. Så! Vi skal nemlig have en hat på alle sammen, så går det ikke. Til dig. Så. Det er... Det vi skal lige have alle fået en hat på nu. Værsgo, kære fru. Så skal vi lige se. Nej, der svarer med flere, der mangler en hat. Der. Hvor er der svarer med, ja. Hold da op, ja. Så. Vi skal lige have en fin hat på, for solen skinner så meget i hovedet på. Sådan der. Så er vi rigtig fine. Ja. Har du fået en lille fin hat på? Du skal lige have den der på. Kan vi godt stå her? Han låner lige der lige sådan en. Han vil ikke have nogen på. Hallo. Så. Sig mig i gang, her Lars Gustav. Ja. Ej, overhovedet en tilladelse. Hvor mange grader, at der kommer tilladelse på bordet? Tilladelse. Ja, så kan vi lige se. Vi kigger lige. Vi har lige tilladelse. Så har vi tilladelse. Hvis du lige tager her, så tager du lige der, ja. Ja, det er jo så en stor tilladelse, den der. Ja, ja. Er der god nok tilladelsen? Så. Jeg har ikke set nogen tilladelse. Så, og nu skal også have en hat på, jo. Vi skal også have en hat på. Åh, det er ikke nemt, det her. Så, du holder lige der, så holder du lige der. Så er vi klar til cirkus. Ja, så. Vil du se tilladelsen? Så prøv lige, så lige at koncentrere dig lige der. Så. Hold lige den der, ikke? Og så holder du lige der, så gør vi lige. Så har vi lige tilladelse. Tilladelse. Ja. Ja. Hold lige her. Tilladelse. Jeg er meget tilladelse her. Så. Så. Så er det ikke tilladelse. Så. Farvel. Så lange tilladelse. Ud af fars cirkus. Så. Er vi klar til cirkus? Ja. Ja. Så skal vi lige... Her har vi en rigtig tilladelse! Ja! Kære klovn, Lars Gustav! Er det dig? Jo! Du må gerne være her! Ja! Yeah! Skal vi klappe rundt, smøk? Så skal vi lige se, har vi fået alle fluerne væk? Er det rigtig fint her? Vi skal lige se, om det hele er i orden. Er der lige... Åh, der sidder lige inde der, tror jeg. Så! Og der sidder vi så også lige... Så! Så er alle fluerne væk. Er der flere fluer? Er vi så klar til cirkus? Nå, så skal vi nemlig til cirkus. Er der nogen, som godt kan lide stor trulleri? Er der nogen, der rigtig godt kan lide rigtig meget stor trulleri? Kunne jeg godt tænke jer at se Lars Gustav trylle en meget stor giraf frem så? Ja!
meget stor giraf frem. Dyrebeskyttelsesdirektivet under EU. Ja. Man må ikke have vilde dyr. Så. Prøv nu lige at se her. Prøv lige at se. Så. Den vej der. Så. Ja. Så prøv lige det. Så. Er nogen, der kunne tænke sig, Lars Gustafs? Meget stor giraf. Yeah! Du sidder lige der. Ja, så skal vi lige gå klar her. Vi skal lige... Så, vi skal lige trylle meget stort. Vi skal lige have et meget stort tryllestav først. Vi skal lige se, hvor er Lars Gustafs store trylletaske. Og så er den hen. Hvor er den store trylletaske? Er der nogen, der har set en stor tryllekuffert? Har sådan en meget stor tryllekuffert? Jeg sørger mig ikke. En stor tryllekuffert. Og er nogen, der har set en stor tryllekuffert? Åh, den er lige her. Åh, den var lige her. En stor tryllekuffert, den er lige her, ja. Den står lige her, så kan vi nemlig trylle en meget, meget stor tryllestav frem. Så skal vi lige have en stor tryllestav. Lars Gustaf har en meget stor tryllestav her. Den er rigtig stor, den bruger jeg kun til giraffer. Ja, den kommer lige her. Den er rigtig stor. Så, det er Lars Gustafs tryllegave til giraffer. Fordi så kan vi nemlig trylle hovedet frem derop og halen hernede, og så skal den være så lang her, og så kan vi lige tage den på den anden måde, så kan den også lige være sådan, jo. Og så skal vi lige sige de magiske trylleord. Hokus, hokus, fili handkat, fili hundkat, fili op, og så skulle det gerne komme en giraf. Ja, fuldstændig jo ikke, hvad de har. Vi prøver lige med en anden en, så prøver vi lige med den her. Prøver bare lige at svinge den her henover, så siger vi lige... den lurer det. Vi skal lige se, om vi kan trylle rigtig stor giraf frem. Er vi klar på det? Vi skal lige se... Jamen, det er jo ikke nok her. Nu skulle vi være ved den mor. Ja, den er herovre. Den ligger... I skal lige være helt stille, pas lige på, fordi... Vi skal lige... Den ligger lige og sover. Den skal lige ind til sin mor. Så. Den ligger lige der til. Miau! Nå, vi skal lige trylle meget stor giraf frem. Er vi klar på det? Vi skal lige... for søren, der er altså... Ikke nogen girafler. Det kunne godt nok være... Nå, den kan lige sidde der, altså. Nej, er det ikke lige en, der kan holde den? Kan du ikke lige holde den her? Vil du lige holde den? Pas godt på, den kan godt finde på at sige miau. Så, er vi klar til en meget stor giraf? 1, 2, 3. Stor giraf! Det er ikke helt... Ikke musikeren, det er ikke helt stor giraf, sådan en lille giraf. Jeg kan lige vise, at Lars Gustafs giraf, den er nemlig rigtig god til at gå balance. Jeg kan lige vise, den kan lige lave en lille hop. Og så kan vi nemlig lige få den til at hoppe op på nakken, Lars Gustaf. Så siger vi lige en... Kan I lige hjælpe med at tælle til tre? En, to, tre, hop! Hvad laver du her lige så? Nu skal vi lige... Vi skal lige have den her op. Så skal jeg lige... 1, 2, 3! Er det ikke det? Jeg vil ikke give jer min hånd. Ja. Så er vi klar. 1, 2, 3, balance. Nu går det nok svært. Kan du ikke lige passe på min giraf lidt? Så skal vi lige se. Vi kan godt lige se, om vi kan trylle noget mere frem. Vi skal lige bruge den lille tryllestav så. Og skal vi lige se, hvor vi finder handkat. Ej, det kan vist ikke være mere hernede, tror jeg. Vi kan lige se, om den er mere. Det var sådan. Og den kan lige stå der. Det gjorde det helt sådan. Vi tager lige en mere. Vi skal lige hokus pokus, fil handkat. Hold da om. Den kan lige stå der. Den her holder jeg lige øje med.
Så kan vi lige se, om der er flere. Nemlig lige hokus pokus. Fordi han kan... Ah, det var lige en mere. Så har han nok altså ikke været mere end i den lille kasse, tror jeg det. Jeg tror det godt nok ikke. Vi prøver lige at se. Vi siger lige, hokus pokus. Fordi han kan... Åh, der var lige en mere. Åh, det var sådan, der kom lige en mere. Den kan lige stå der. Og den er helt tom, så jeg har slet ikke noget ned i den. Ja. Vi kan lige sige hokus pokus, fordi han kan... Op, og det op. Ja, okay. Så er der godt nok mange der hernede. Åh, oh, sådan der. Så, nu er det ikke mere i den kasse, tror jeg det. Og lige en enkelt sådan der. Og de er helt tomme. Kan I se det? Men vi kan lige trylle noget frem af dem, skal vi det? I kan også se, at de er tomme alle sammen. Se, de er tomme alle sammen. Der er slet ingenting i dem. Ikke noget i nogen af dem. Se, så kan vi lige se. Kunne jeg godt tænke at se en lille miskat? Vi kan lige sige, fokus, fokus, fylde handkat. Åh. Oh. Vi går lige trylle ned igen, så kan vi lige trylle væk, og så kan vi lige trylle over i den anden over, vi kan lige sige, fokus, fokus, fordi han kan, op, og sådan herover. Kan jeg prøve lige igen? Prøv lige igen, vi siger lige, fokus, fokus, fordi han kan, og sådan herover. Ja, op, og er det sådan her. Voilà! Jeg kan godt lide, at jeg tænkte, at det ikke lige kan passe på den her. Jeg kan godt lige holde på den her. Jeg kan lige få den godt til at skise i mjau. Ja. Kan vi godt lige lukke den her. Au! Au! Ja. Så det var ikke så godt, det der. Jeg tænkte på, at vi skulle lige have gang i noget. Vi kunne lige lave noget jonglering. Jonglering? Så kunne vi lige... Så kunne vi lige stille den der, så kunne jeg lige finde min. Oh. Så kan vi lige lave noget. Jeg lige står der, så kan jeg lige høj. Så kunne vi lige lave noget. Jo, vi lærer. Jeg vil lige stå der. Det er jo ikke så godt. Det er jo ikke så godt. Det er jo det, du er ikke, det der. Jeg tror lige, vi sætter den her i stedet, fordi det er meget bedre. Så kan vi nemlig godt lige lave en lille stå her. Det er jo sammen. Det er ikke så godt. Det der jonglering, det er godt nok noget svært noget. Jeg tænkte på, er det ikke en, der kunne tænke sig at hjælpe med en tryllekunst? Har vi ikke en... Er det en, der vil hjælpe med en tryllekunst? Vil du hjælpe med en tryllekunst? Ja, kunne du ikke lige komme herop og hjælpe med en tryllekunst? Hvor gammel hedder du? Hedder du 9 Emma? Emma 9 år. Emma, så skal du lige holde Lars Gustavs tryllestav der. Kan du lige det? Så kan jeg nemlig gå herop, så kan vi nemlig trylle op. Ah, Emma. Du holder lige Lars Gustavs tryllestav. Der. Og så kan jeg lige gå herover, så op. Emma. Du holder lige Lars Gustavs tryllestav, som vi aftalte der. Så er vi nemlig klar, så kan jeg stå her. Emma. Du holder lige Lars Gustavs tryllestav, så kan jeg lige stå herover. Så Emma. Så er du klar til at trylle. Kan vi lige give hende hånd? Emma, nu skal du lige sige her. Nu skal vi lige tjekke, er der noget nede i den her? Den er fuldstændig tom. Der er ingenting nede i den. Det er vi fuldstændig sikre på alle sammen. Den er fuldstændig tom, ligesom Lars Gustavsson. Åh, sorry. Er vi klar? Nu er den fuldstændig tom. Jeg kan godt se, der er ingenting. Vi skal lige prøve. Kan du lige se, vi skal lige trylle en miskat frem så. Kan du lige se, hokus pokus, vil han kan? Det er godt. Jeg kan slet ikke høre, hvad du siger. Okay, så kommer vi lige. Fum, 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 hænger den. Så kommer Lars Gustavs smidt. Vi prøver lige igen. Du siger lige. Fum, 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 fum. Fum, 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 hænger den. Ja. Kan vi se, om der er noget nede i en så? Ja. En lille miskat.
Prøv lige at se. Nej. En hvid miskat. Er det en kat, Bjørn? Hvad? Var det ikke en hvid miskat? Er det en kat? Nå, vi putter den lige ned. Så kan vi lige lave den om til en våghund. Skal vi lige prøve at trylle om til en våghund? Så skal du lige sige, vuff, vuff, vuff. Hør du det? Ja. Så tryller vi lige om til en våghund. Så. En hvid våghund. Du er sammen dygtig. Vi kan lige putte den igen, så kan vi lige trylle om igen. Skal vi det? Hvad? Hvad var den både hvid og sort? Skal vi lige trylle sidste gang, så siger vi lige. Prøv lige mulig vaffel. Giv vi lige. Wow, hvor dumt er det. Nej. Du er sammen dygtig. Hold op, ja, det var godt, du kunne hjælpe os, Gustav. Kan du ikke lige holde den her? Så tænkte jeg nemlig på, om der var nogen, der kunne tænke sig at høre en lille sang. Kunne du godt tænke at høre en sang? Yeah. Ja, fordi nu er Emma 9 år. Hun kan nemlig godt synge. Det er jeg sikker på. Og jeg er sikker på, at vi har en frø også. Har vi en frø? Ja, vi har en frø. Vi skal lige høre en frøsang. Nu skal vi lige være der. Se, der er lige sådan en lille frø. Den kan nemlig lige stå der. Se, den kan lige stå der. Kan I se den alle sammen? Værsgo. Så skal vi nemlig have en frøsang. Er I klar på den alle sammen? Det kan godt ske, I kender. Det gør ikke noget. I lader bare, som om I ikke kender. Jo. 1, 2, 3. Vaksa en lille grøn frø endda. Vaksa en lille grøn frø. Vaksa en lille grøn frø endda. Den sad på sit åklande blad og sagde. Mba, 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 mba. Og så kom det bare en lille bitte bitte frø. Hvad sagde en lille grøn frø en dag? Hvad sagde en lille grøn frø? Hvad sagde en lille grøn frø en dag? Mens den blinkede med øjnene og sagde. Ba, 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 ba. Og så kom den store frø. Hvad sagde en lille grøn frø en dag? Hvad så den store grønne frø? Hvad så den store grønne frø? En dag den sad på sit åkande blad og så hvad, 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 hvad? Og så kom de begge frø igen. Hvad så en lille grøn frø en dag? I må godt synge med. Vokser en lille grøn frø, vokser en lille grøn frø en dag. Den sad på sit åkande blad og sagde. Mba, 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 mba. Nøj, skal vi lige give dem en hånd? Nu kan vi slet ikke kåre flere sange, kan I vel? Kan I godt? Skal vi høre en mere? Kan I lave en mere? Jo, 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 jo. Vi kan godt lige høre en mere så. Med den røde næse. Vi har røde næser på i dag. Og vi kan den der. Den lyder sådan her. Se min næse. Den er rød som solen. Alt hvad jeg ejer. Det er rødt som den. Det er fordi jeg elsker alt det røde. Og fordi at klonen er min ven. Se min næse, den er rød som solen. Alt hvad jeg ejer, det er rødt som den. Det er fordi jeg elsker alt det røde. Og fordi at klonen er min ven. Voilà. Kan vi tåle en mere? Ja. Kan vi en mere? Jo, jo, jo. Hvad skal det være for en? Skal det være noget med hønsefødder? Hønsefødder? Hønsefødder. Så nogle hønsefødder. Hønsefødder. Og nogle gullerødder. Ja. Skal det være det? Ja. Jo, jeg kan ikke med det. Jo. Hønsefødder. Jeg skal lige sige, I må gerne synge med. Men jeg kan ikke høre noget. Hvor? Hvor? Ja. 1, 2, 3. Hønsefødder og gullerødder og halsen af en hane. Den, der kyster pigerne, han har en dårlig vane. Jeg er født i England.
chauffør, din kone. Men jeg krænker mig ikke mere. Okay. Ja, den handler om også nogle håndchauffører. Og også nogle gulderødder. Men så handler den også lidt om klovne. Jeg elsker klovne. Ja, 1, 2, 3. Hønsefødder og gulderødder og halsen af en herne. Den, som kysser klovnene. Han har en dejlig vane. Jeg er født i England, og du er født i Skåne. Vil du være min enkemand, så vil jeg være din kone. Værsgo, Carl Gustav. Værsgo, Carl. Mange, mange tak. Vil du hjælpe mig? Kunne du godt tænke dig at blive tryllet? Meget, meget ung. Ja. Meget, meget ung. Hvor gammel kunne du tænke dig at blive? 5 år. Det skal jeg lige putte dig herhen under mit trylletæppe. Kom her. Så skal vi lige bagved her. Så skal Lars Gustav lige trylle dig op til 5 år gammel. Ja, så skal du lige se her. Du skal bare lige stå her, så skal folk lige hjælpe med at tælle til 20. Og så skal vi lige trylle dig op til 5 år gammel. Du skal lige... Så. Vi tryller. Er vi klar? Vi tæller til 20. 1, 2, 3, 7, 8, 9, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Åh, nej, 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 nej. Det gik da helt galt, det her. Det var en forkert vej. Om igen. Vi prøver lige igen. Vi tæller lige til 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 15, 17, 18, 19. Det var det! Nej, den kan man trylle op. Ja, du er rigtig dygtig. Ja, du må gerne sætte dem der igen. Værsgo. Hov, du må gerne vise lige noget. Du må gerne trylle. Du skal lige tage din lille næse på mig. Hvad vil du få min næse? Hvad var din næse? Min næse. Du får den der. Ja, tak for det. Ja, jeg tænkte på, om nogen de godt kunne tænke sig at se et meget stort jonglering med toilet. Kunne I godt tænke jer at se stor toiletjonglering? Stor balance med toilet. Jeg tror lige, vi skal flytte den her, fordi det kunne godt ske at gå helt galt det her. Kan du lige komme her? Så, vi skal lige lave en stor toilet. Vi skal lige lave stor balance med toilet. Stor balance. Vi er lige klar. Er I klar? Skal vi prøve med 3 toilet? 1, 2, 3 toilet. Vi skal lige prøve. 1. Det er godt nok svært det her. Vi skal lige til 1. Og skal vi lige se, hvor så er resten af mit toilet hen. Her. Vi skal lige se. Så gør vi lige. Vi gør lige sådan. Så er vi klar. Det er meget, meget svært nummer, det her. Så! Er vi klar? 1, 2, 3, toilet! Jeg tænkte på, om I godt kunne tænke jer at se Lars Gustav, han har en meget stor kanon. Yeah. Kunne I godt tænke jer, tør I godt se Lars Gustav stor kanon? Oh, nej. Det er ikke tilladt. Ikke skyde med kanoner. Det står ikke tilladt. Jeg har lige en anden tryllekunst, jeg kan lige lave en hokus pokus hypnose. Kunne du tænke dig at se hokus? Det kan ikke lade sig gøre med kanon. Ikke kanon. Vi lige laver 1, 2, 3 hokus pokus hypnose. 1, 2, 3. Så,
til Lars Gustavs store kanon. Ja. Jeg skal lige hente den. I skal lige passe lidt på og holde på hat og briller, for nu bliver det nemlig farlig. Ja. Jeg har en meget stor kanon. Meget stor. Voilà, jeg har en meget stor kanon her. Kunne I godt tænke at se en, der er meget stor? Ja. Jeg skal nok lige bruge en. Jeg skal lige bruge dig. Ja. Kom lige her, du skal lige bære min kanon. Ja, du bærer lige min kanon. Du tager lige den der lige så forsigtig. Du bærer lige Lars Gustavs store kanon. Vær så rigtig godt på. Pas lige på. Hold her. Og så skal vi lige... Du holder der. Pas på. Vi går lige klar. Vi skal lige... Er der krudt? Vi skal lige finde kanonkuglen. Vi skal lige have kanonkuglen ned. Så. Og så skal vi lige have krudt. Vi skal lige have krudtet ned også. Så. Og så skal vi lige have krudt her. Pas lige på derovre. Og så skal vi lige have krudt her. Så. Og så skal vi lige... Så skal vi lige have... Pas lige, hold jer lige for ørerne, kan I lige det? Vi skal lige holde jer for ørerne, kan I det? Fordi nu sker den meget stor. Meget stor, vi skal lige... Den tager lige lidt tid. Ikke bare. Vi skal lige se. Så er vi klar. Så tæller vi til tre. Vi siger 1, 2, 3, nu! Meget stor kanon. Meget stor kanon. Kan du lige sætte den om på pladsen? Ja. Det var meget stor kanon, Lars Gustav. Hold op. Jeg tænkte på, var det nogen, der kunne tænke at se? Jeg har også en meget stor hest. Kunne I tænke at se min meget store hest? Ja, jeg skal lige vise Lars Gustav. Han har en meget stor hest også. Den kan vi godt lige vise. Vi skal lige gøre klar her, fordi nu skal vi lige se. Så er vi klar. Vi skal nemlig se. Der er ikke nogen her, der er bange for heste, vel? Nej. Der er ikke nogen, der er bange for store heste, vel? Nej. Nå. Så kommer jeg lige med min store hest. Nu skal vi lige gå klar her. Nu skal vi lige se. Er du klar? Så. Ja, så er vi klar. Kom så. Ja, så kommer Lars Gustavs hest. Så. Ja, kan I lige klappe Lars Gustavs hest? Ja. Se, ja. Den er så sød. Ja, Lars Gustav har meget stor hest, ja. Ja, jeg kunne godt lige tænke jer at vise mig min hest. Den er meget klog. Den kan nemlig tælle til 10. Kunne I godt tænke jer at se det? Ja. Ja, så skal I lige hjælpe. Så skal I hjælpe med at tælle til 10, kan I det? Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Stop! Jeg har en idé. Måske min hest vil have en godbid. Æble? Nå, det var godt. Så dygtig. Jeg kan også lige vise, min hest, den er også nemlig... Der ser, den kan lige gå lidt længere frem. Jeg skal lige vise her. Den kan nemlig... Jeg kan lige vise jer, den kan også... Den er rigtig dygtig. Den kan løfte det højre ben. Ja, vil I se det? I skal lige se. Du løfter lige det ben der. Kan du løfte ben der? Nej. Du løfter lige det der ben. Ja, løft det ben. Nej. Så tager vi ben her. Ja, vi tager det ben her, og så løfter vi det ben. Kan du løfte ben her? Nej. Løft det ben der. Ah, den er dygtig. Skal vi lige se, den kan løfte begge ben på en gang? Uøj, den er så dygtig, ja. Ja, den er så dygtig, ja. Hvad er min hest? Hold lige at komme op og stå. Se lige min hest. Kan lige vise jer, min hest, den kan også danse. Vil I godt se min hest danse? Ja. Så skal I lige klappe. Ja, det er så dygtigt. Så, så er vi ud med dig igen, kom. Så. Ja. Så.
sørger godt, hest. Nu går vi lige den her vej. Du sørger godt. Du går lige den her vej. Så går du lige herop, ja. Så kan du lige være her, så bliver du lige her, hest, ikke? Ja, du er godt. Nå, du er godt nok en dygtig hest, Lars Gustav har, synes jeg ikke? Yeah. Jo. Jeg tænkte på, var det nogen, der kunne tænke sig? Var nogen, der kunne tænke sig at se noget mere trulleri? Yeah. Kan I godt lide trulleri? Ja. Yeah. Ja, så kan vi se, om vi kan trulle noget frem. Skal vi det? Ja. Kan vi lige prøve, om vi kan trulle noget frem? Så skal vi lige se, om vi kan trulle noget frem, ja. Vi kan lige se, om vi kan... Om vi kan. Så kan vi se, om vi kan, om vi kan trulle nogle lavkager frem. Kunne det være sjovt? Så kan vi se, om vi kan trulle lavkager frem af... Babu, babu, yeah! Hop! Lad os gå og stå slag, okay? Så, lad os gå og stå og trylle lavkage. Kunne I godt tænke jer at se mere trulleri? Ja, ja, jo! Hvad kunne vi så trulle med? Nå ja, jeg tænkte, nej, jeg kunne godt tænke mig lige at vise jer Lars Gustavs blomster. Jeg har nogle meget fine blomster nemlig. Og jeg tænkte på, om der måske var en. Må jeg ikke lige låne dig med den der lille røde næste? Kan du ikke lige hjælpe? Fordi så kunne du godt lige holde Lars Gustavs blomster. Kunne du godt tænke dig det? Hvor gammel hedder du? Siv. Det er ikke rigtigt. Du hedder Siv og Inge, ja. Ja, og så har du smørblomst, ja. Ja, goddag, jeg har smørblomst. Det er jo sammen godt, ja. Nå, nu skal du lige se her, så skal du lære, hvordan man står i cirkus. Så skal du lige have det ene ben foran, kan du det? Det ene ben sådan der. Nej, den anden vej. Ja, og så skal du have ben der bagved. Sådan der. Og så skal du have højre hånd herop. Kan du se her? Og så gør du sådan. Da-da! Nej, du er dygtig, ja. Prøv lige igen, og jeg lige se. Du gør sådan der, og så. Nej, hvor dygtig. Nu er så dygtig. Så må du godt holde Lars Gustavs blomster. Og så skal du lige hoppe med hånden herop. Og pas godt på den. De er meget, meget dyre. Du holder derop. Og så siger du. 1, 2, 3. Da-da. 1, 2. Kan I ikke hjælpe? 1, 2, 3. Da-da. Men måske vi kan trylle noget frem igen. Vi henter noget tryllevand. Vi henter lige noget tryllevand. Vi giver lige noget tryllevand. Hjælp det. Nej, så henter vi lige noget andet tryllevand. Vi henter lige noget andet tryllevand, så. Så får den lige noget andet tryllevand. Prøv lige med noget andet tryllevand. Og lige der. Prøv lige der med noget andet tryllevand her. Så. Ja. Det er sammen. Jeg skal lige se, om den har fået noget tryllevand herovre fra den side her. Ja, det er sammen godt. Så. Ja. Det er sammen godt. Skal vi se, om det virker så? Kan vi lige kigge på den? Nøj. Nøj. Så må du godt give Lars Gustav en lille lys lige der. Tak for hjælpen. Var det nogen, der godt kunne tænke sig at se noget jonglering? Så noget jonglering der. Jeg tænkte for, om der var en, der kunne jonglere med en tallerken måske. Var det en, der kunne hjælpe med det? Kunne du ikke lige... Kunne du lige hjælpe med det? Kan du ikke lige komme herop? Kan du lige stå her? Så skal vi lige se noget jonglering. Nu skal du passe på, fordi det er sørme, du ikke falder i tribunen. Der. Og det er godt nok svært, det her. Nu skal vi nemlig lige se her. Så skal vi lige... I skal lige være helt stille, så, fordi nu kommer noget. Og så skal vi sige 1, 2, 3. Wow! Jeg vil lige se, om du også kan her. Ja, men det har jeg ikke prøvet før. Vi prøver lige. Tror, 1, 2, 3. Lapper lidt, så går det meget. 1, 2, 3, jonglering.
Vi sætter lige noget musik på, så kører det. Tak skal I have alle sammen. Er det nogen, der godt kunne tænke sig at se et meget farligt nummer? Meget, meget farligt nummer. Et meget, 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 meget farligt nummer. Kan jeg lige låne dig, politimand? Kan du lige stille væk med dem der, der? Kan du lige stå og passe på her? Så skal du lige... Så skal vi lige lave et meget, meget, meget farligt nummer. Politimand, du skal lige holde den her. Nej, sæt den lige ned. Sådan der, og herom bagved. Ægte tre, Thomasøg. Jeg vil lige vise, hvor skarpe de er, for at det ikke skal være helt pjat det her. Du holder lige godt fast. Ja! Voilà! Du må godt kigge op igen. Hvis der er nogen, der er i tvivl om, det er tømt tre sommer, så prøv lige at kigge så. Er der huller i en? Ja. Nu skal vi lige lave et meget farligt nummer her, politimand.
Kunne du godt tænke dig at stå på hovedet for den? Ja. Nej, det skal du ikke. Det går helt galt. Er du rigtig klog der? Jeg tænkte på, om jeg lige kunne låne en assistent. Må jeg lige låne dig? Du er ikke for gennem hullet, vel? Så kan du lige stå herom. Og du passer lige på, at alting det går rigtigt for sig, ikke? Og jeg skal lige have noget til mit hoved her. Jeg tror lige, jeg kan bruge den her. Sådan har vi brugt den her. Så, giv mig lige den her. Og så skal jeg måske lige låne, jeg havde sådan en tydelig lille klovn, må jeg lige låne dig. Så skal jeg lige låne dig. Nu skal vi nemlig lige prøve noget rigtig fejl. Nu skal du lige hjælpe hende op på maven, og jeg nu lige kommer ned. Hvis bare jeg ikke punkterer, det er næsten det værste. Så skal vi lige se. I skal lige, er der nogen, der har plaster med, hvis det er sådan, det går helt galt det her. Så, og du skal lige huske at hjælpe mig op bagefter, ikke? Fordi hvis noget hænger fast. Så, så er vi klar. One, og two, og three. Jeg skal lige se, har et eller andet her, om vi sidder her. Så, ah. Ah. Nej. Da-da. Og så Emma. Op på stå. Du støtter hende. Op og stå på mærken. Ja da! Op og ned igen. Ah, det var godt. Og tak op. One, two, three. Ja, da! Ja, ja. Det var et stort farligt nummer, bare. Du må godt sige. Kunne du tænke dig at se et meget, meget farligt nummer? Nej. Skal han ikke prøve et meget farligt nummer? Nej. Jo! Jo, han skal prøve et meget, meget farligt nummer. Kan du lige holde den her? Ja. Og skal jeg lige se, hvor er min store hammer hen? I brugte den, politimand. Havde du ikke min store hammer? Hvor er min store hammer hen? Herovre. Godt gået. Hvor? Den står lige her jo. Ja. Se her, politimand. Nu skal du bare lige lægge dig ned. Kan du det? Du skal bare lige lægge dig ned på den der. Du skal bare lige lægge dig der. Ja. Du ligger godt der. Og så skal vi lige se, hvor er næsen henne. Ja, den skal ikke være på næsen. Vi lægger den lige der. Så. Ja. Du skal nok lige flytte fingeren lidt. Fordi det kan godt gøre lidt ondt, hvis man får dem over fingeren, ikke? Så skal vi lige hjælpe med at tælle tre. Så skal vi lige se, om vi kan... Jeg prøver lige at flytte lidt nu. Så er vi lige klar. Det er meget, meget fejl nummer, det her. Du skal nok flytte fingeren rigtig meget, for ellers så kan du få den over fingeren, nemlig, ikke? Du er ikke bange, politimand, vel? Jo. Det er ikke spor farligt for mig, det her. Så er vi klar. Vi tæller til tre. En, to og tre. Nøj, politimand, det er godt nok kort for dig i dag, hva'? Du går lige herud, tak for hjælpen. Så, jamen jeg tænkte på, kunne I godt tænke jer at se mere trulleri? Ja! Yeah. Gider I godt mere trulleri? Ja! I kan godt lige lave en lille trulleri mere, jo. Så kunne vi tage den med de usynlige bolde. Har I nogensinde set den? Nej, nej. Nå, har I ikke? Det kunne vi godt lige prøve. Jeg skal lige se, om jeg kan finde dem. Den ligger her. Det er nogen, jeg har købt nede ved Pigani. Nå, jeg skal lige bruge to. Ja, tre. Måske. Kunne du gribe den usynlige bold dernede? Ja, så kaster jeg lige til dig. Er du klar? Ja. Og så kaster du tilbage igen. Uha. En gang til. Ja, og en gang til. Ja, det var sørme godt. Vent lige lidt. Ja, du skal lige kaste den op i noget nemlig. Så kan du lige... Hold lige bolden, så kan du lige se, om du kan kaste den op i den her. Er du klar? De tæller til tre. En, to, tre, nu! Wow!
Jeg tænkte på, at I kunne måske godt tåle mere trulleri, kunne I det? Ja. Mere trulleri? Ja. Nå, det var værre. Jeg tænkte på, så kunne vi lige se, jeg har sådan en bog her, hvor der er nogle tryllerier nede. Jeg skal lige se surprise 1, 2, 3, 4, 5. Så kan vi lige trylle med den, så kan vi sige. Men jeg skal lige bruge en tryllestav. Så kan vi sige 1. Så skal jeg passe på min finger, der er ikke slår. Jeg gør den sådan, så kan vi sige 1, 2, 3. Og så wow. Og så har vi en gave. Præcis. Og så kan man lige tage sin gave. Så kan man lige putte den ned i en kasse. Og så er den nemlig gemt til juleaften. Så kan man lige putte den her ned. Op med den. Ned med den. Og luk. Og så er den der ned til juleaften. Så kan man bare sætte den væk. Og så kan man så gå herop bagved. Kan vi lige se, hvad der er nede i den? Den kan du lige blive hernede. Der er kommet små mus ned i min kasse. Vi sørger med at være noget. Så, vi skal lige se. Så vi skal lige se. Nej, der er et trylleræb hernede. Der er sådan et trylleræb her. Det kan vi godt lige se, om vi kan lave noget tryl med. Skal vi prøve det? Godt se, det er et ganske almindeligt ræb, så man kan slå knuder og binde med sig. Så skal vi lige sige de magiske trylleord. Så skal vi lige sige hokus, hokus, filihandgat. Nu skal vi lige se, for jeg vil lige prøve lige noget her. Nu skal vi lige se. Der er også sådan en her. Kunne I godt tænke, at jeg selv ikke kunne gå balance på mit trylleræb? Lige sige, whop. Og så skal vi lige have den her til at gå. Er den ikke det? Nu er det godt nok ikke noget nede med sådan her. Vi kan også lige lave et andet trylleri. Kunne I godt tænke, at jeg skulle trylle noget frem? Jeg har jo ingenting heroppe. Jeg har heller ingenting her. Nu skal vi lige sige hokus pokus, Philip Handkat, så. Så siger vi lige hokus pokus, Philip Handkat. Så skal vi lige se, om der kommer noget. Voila. Voila la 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 la. Tada. Didi. Nu, vi skal trylle væk igen, skal vi det? Skulle den lige væk igen. Du, ned med den, der. Og siger hokus pokus, Philip Handkat, der sådan væk. Sutta. Og jeg tænkte på, I kunne også godt lige se, jeg har også sådan en fin malerbog her. Er der nogen, der kender en malerbog? Ja, den er sørme. Den er helt tom. Nu er den tom. Ingenting inden i den. Kan I godt se det? Skal vi lige se, om vi kan trylle noget frem inden i den? Skal vi trylle nogle farver frem? Ja. Hvad for nogle farver skal vi trylle frem så? Rød. Rød. Og blå. Og gul. Og sort. Ja, det skal vi prøve. Vi siger, hokus, hokus, skal I have en kat? Så skal vi se, om det kan løse gøre. Ja, så siger den sådan. Ja, med stor trylleri. Nu tænkte jeg på, om vi skulle have en lille sang igen. Kunne I ikke godt tænke jer det? Jo, jeg tænkte på, at vi skulle have lidt mere musik. Skulle vi have en lille sang? Ja. Så skal vi lige se, hvor den her blev af, den her. Jeg tænkte på, om ikke sådan en stor klovne herovre og hjælpe os lidt? Ja, alle dem der er klovne, kunne de ikke komme op og hjælpe? Ja, ja. Alle dem der er klovne, og måske alle dem der også har en hat på, de kunne også lige komme, der har lyst til at hjælpe. Skulle vi lige det? Vil du hjælpe? Jeg skal lige ride med sådan en hest. Kunne du lige hjælpe med det? Er det ikke nogen, der vil hjælpe?
Kunne du ikke hjælpe os? Og nogle små cowboyder måske. Ja, vi skal nemlig lave en cowboylej. Ja, små cowboyder og små heste. Kunne du ikke hjælpe jer? Ja. Nej, der er slet ikke nogen, der vil hjælpe. Du kommer med heroppe. Det kan vi godt hjælpe. Ja, ja, ja. Og så tænkte jeg på, at så kunne vi jo alle sammen lege cowboyder. Og så kunne vi stå i sådan en rund cirkel rundt om mig. Kunne man det? Og så skulle vi ud og ride på hestene. Og så skulle vi jo synge den der lille sang om cowboyderen. Er I klar til at ride? Kan I se? Er der små heste? Er I klar? Okay. Rider I sådan en tur? Så ser jeg en vaskeægte cowboy, der rider dagen lang. Han hviler ud ved bålet og synger denne sang. Jeg har min hest, jeg har min lasso. Juhu, jeg har en sven her i El Paso. Jeg ved, min bedste ven var indianer. Juhu, han blev den sødeste mohikaner. Juhu! Åh, så nu finder hester. Må jeg se, hvor hurtigt I kan ride? Kan I ride meget hurtigt? Må jeg se, wow, det går hurtigt. Jeg tror, vi vinder kapløbet. Må jeg se? Her har vi ingen kobøj, her lyder ingen skud. Men her er livet dejligt, når byen springer ud. Jeg har min hest, den hedder Skimmel. Jeg beder deres sæl på Danmarks himmel. Jeg beder andre priser, fjerne steder. Jeg beder, så synger jeg om mine glæder. Jippie! Og så kan vi bukke, og så kan vi bukke for publikum. Ja. Sikke nogle fine heste. Ja, okay. Og nu skal I høre alle sammen. Nu skal vi have alle publikum op at stå. Og I må gerne blive herinde. Bliv herinde, små heste og kobøjder. Alle publikum kommer op at stå. Ja, ja. Og så skal vi have alle hænder frem. Sådan her.